taget til Vejle for at besøge Christian, som har nomineret sine venner til at blive pranket. Christians venner, de tror bare, at de skal hjælpe ham med at flytte nogle flyttekasser over en flyttevogn, men jeg tror, de kommer til at få sig en ret stor overraskelse, når de ser, hvem der venter på dem derude. Skal vi gøre det? Ja. Er du klar til at pranke den? Yes. Værsgo. Tak. Der skete det, at vi skulle hjælpe vores ven med at flytte nogle flyttekasser ud i en bil, og vi blev lovet noget pizza. Og så kommer vi ud i bilen, åbner bilen, så sidder der 3 overrer. Hey! Hvad fanden har I gang i, mand? Hvad laver I her? Afsted! Og der bliver vi meget chokeret. Og så går Christian så væk fra bilen, og så åbner han bilen igen og beder dem om at skride. Og det fattede vi ikke helt. Hvor er kraftedeme med, mand! Er du... Nej, der er sådan... Der er fucking tasker. Hvad gik du ud på? Det ved jeg sgu ikke. Der sidder et kamera. Hvad fanden? Så du et kamera, eller? Nå, det er ikke en overraskelse. Det er Christian, der har nomineret til at blive pranket af Stim Ro laver hos mig. Nå, for helvede. Det er overstået. I var blevet lavet pizza, så er det det, man får. I kan få tyggegummi i stedet.